En af hovedtankerne bagvæggen derovre, det er, at i og med, at det er en sportsefterskole, og der vi har sport, eller der er sport på, på skemaet daglig, så, så kommer sport til at være hovedtemaet på væggen derovre. I venstre side af væggen, der kommer det til at være vintersport som tema for væggen. Så over i højre side bliver det sommersportsgrene, hvis man kan kalde noget for sommersport, eller i hvert fald sportsgrene, der kan udøves på alt andet end sne og is. Svømning, fodbold, you name it, i den dur. Altså, jeg kan finde ud af at male, det er jeg dygtig til, men når det kommer til sport, der har jeg så 160 små professorer her, som kan fortælle mig alt om, hvad sport er. Så de står for den del, der hedder at finde de forskellige sportsudøvere og hjælper mig så med at få det tegnet og malet op på væggen, så de bliver en aktiv del af værket.